Der kommer Frank, der er vist nok lige en bangbåsbil her. Frank, må jeg godt komme med dig? Do you want to ride, my friend? Klokken, hvad er den? I got a beer for you, my love. 6:30 in the morning. I'm in. Here we go. Oh, what's wrong, man? Hey, jeg skal lige skubbe lidt på. Hey, Frank, jeg vil godt lidt med den her. Come on, darling. Hvordan? Hey. Come on, darling. For helvede, man. Jeg fandme ikke lidt. Nå, så kører vi. For helvede, mand. Okay, det er du ikke. Vi hygger os, Og der er så fan, det skal på sådan set. Hey, den her. Hej, Lars. Frank, hvad så? Hey, er du klar? Hej, Frank. Er det min dør, eller hvad? Hey, Frank og Lars på skovtur. Hey, vi skal ud og se sunset. Skål, Franke! Hey! Går vi på militærtur? Yep! Hey, hvordan er vi? Nej, det er bare forkert af mig. Vi skal den anden vej med fanden, det er klub for dumme. Det er sjovt der. Hey, Franke! Hey, vi skal lige skål lidt til mig. Ej, Frank, det er sindssygt. Kæft, mand. Det er sindssygt, hvad i hovedet. Der var det, tror jeg, deroppe. Ja, det var svandt, det lever. Ja. Og Lars og Frank på skovtur. Ja, så skal man også tage den ikke sko til den her. Frank, jeg Nej, det skal du sige. Nå, vi prøver lige. Det gør du siger det. Ja, det er jo. Ja, Frank, er det god, du siger? Ja. Jeg tror, jeg fik det. Med kameraet, det der, Frank. Ja, præcis. Det er for mig. Mand. Vi fik i hvert fald lidt af starten ind i huset. Frank, den er helt kvasse derovre, den er. Skal op til fund og fart. Er du med? Yep. Kom så. Ja. Kom nu. Skal vi lige skåle for? Hey, skål. Skål. Camel Trophy, yeah! Point nummer 93. Hey, hvordan? Bare vi kommer det her tæt på her. Hvordan er det op den der? Ja. 39. 39. 93, ja. 39, Gamle Ole plus et Har I set det grønne bus, ja? Ses. Ja, det er sindssygt. Nu får vi lov til det igen. Nej, det er godt der. Ja, Frank. Nej, det er ikke fedt. Kom ud til, nu kommer vi meget. Jeg får aldrig lov til at gøre det igen. Nej, den er vej. Ja. Yes, der er fribane. Hey, hvad ser vi der? Vesterhavet, der er front ud. Okay. Er det der vej? Ej, det. Prøv at her. Vi skal lige ud og se, om vi kan finde Franke her. Hold da. Franke! Kom med der, eller hvad? Skål, eller hvad? Stjålet golfting. Jeg har ved Franke i den mest eksotiske position nogensinde. Jeg er jo arbejdsløs. Og hvad har vi der? Vesterhavet. Med den højeste klip, vi nogensinde har set. Og hvad går vi efter? Den højeste klip, vi nogensinde har set. Piger og drenge. Folkman og Nielsen hit the big clit tourist. Ja. Yes. Jeg synes, det er utroligt. Det er jo mig, der står en vej. Hvad? Det er ikke mig, der står en vej. Jo. Det er Frank. Det er en vej. Helvede, mand. Helvede, mand. Lars, han slår lige.
Jeg skal pisse, mand. Mit skinneben, Frank. Det var meget sjovt, bare. Så længe det var. For helvede, mand. Ja. Jeg tror, Lars han... Frank. Det der ligger kraftigt i munden, det gør. Frank. Jeg skal ind og lukke sammen der. Frank. Frank nu. Så står med. Jeg kan bare mærke, at den vokser som gal. Frank har lige slået sig. Og Lars han har lige slået sig. Dobbelt så meget her. Lige midt på skinnevinden her. Det går kraftigt i munden, det gør. Det banker i helvede til. Hold kæft, hvor det banker. Prøv at tage et billede af min bule. Det er også to. Hey, makker. Vi lukker herfra. Det var sjovt, så længe det var, men ja, stop, så længe det er sjovt. Godnat, så godt. Så er Lars og Frank tilbage igen. Ja. 6 dage senere, og Lars har fået god knæ, og Frank han har slipper med lidt buler i panden. Og vi bliver forfulgt af en flyvemaskine. Og vi bliver holdt øje med, der er en flyvemaskine der, som I kan se, som holder øje med os. Men vi er nødt til at færdiggøre vores mission, vi skal ud til Vesterhavet. Så vi kan prøve at se, om vi kan finde vores golfbil igen. Vi er nogle golffyre. Ja. Men vi går en lille tur, når vi har fundet bilen, så ringer vi tilbage. Ja. Hej hej.